Vi håndterer byens spildevand. Vi mennesker producerer jo spildevand, og på samme måde kan man sige, så påvirker landbruget også naturen. Og vi har i projektet en fælles forståelse for, at vi har vores bidrag, vi har også vores ansvar, og vi netop skal lykkes i fællesskab. Det, som vi jo oplever, er helt unikt for at få skabt en sund Haderslev Fjord, eller få genskabt en sund Haderslev Fjord, for det har den jo været engang. Det er det her tæt samarbejde, der er mellem landbruget, kommunen og også fra spildevandsforsyningen. Vi står på et godt vidensgrundlag i dag. Vi ved faktisk, at alle parter har en rolle for at få skabt en sund Haderslev Fjord. Det er både landbruget, det er spildevandsforsyningen, og så er det faktisk også kommunen. Det vi allerede ved, det er, at vi kun kan lykkes, hvis det er sådan, vi alle leverer. Det nemmeste, kunne man tænke, det var at sætte nogle krav til forsyningsselskabet, der håndterer byens spildevand. Det er relativt nemt. Det kan kommunalbestyrelsen beslutte. Så kan borgerne betale, og vi kan fikse det. Men det hjælper faktisk ikke noget, hvis ikke også landbruget og kommunen selv følger med. Og det er jo der, hvor det her projekt med den sunde Haderslev Fjord skal hjælpe os til nogle kloge løsninger, der gør, at vi får en god effekt, samtidig kan have et konkurrencedygtigt landbrug, og at det grundlæggende ikke bliver for dyrt for borgerne i Haderslev Kommune. Når vi renser byens spildevand, så bliver det jo ikke til drikkevandskvalitet, det der kommer ud. Vi renser ned til det, der er normen i Danmark og i Vesteuropa. På nogle tidspunkter af året er den belastning, vi påvirker med, måske lidt for kraftig. Og det er jo det, vi skal finde ud af. Både skal vi reducere noget mere, men også er der tidspunkter, hvor det er mere vigtigt, at vi renser stærkere end det, vi gør. Det glæder vi os til at blive klogere på. En anden ting, vi ved, det er, at når sådan et traditionelt kloaksystem, det får rigtig meget regnvand i sig på et tidspunkt, jamen så bliver det fyldt op, og regnvand og spildevand, det stuer op til overfladen. For at undgå, at det kommer op af toiletter og brugsenischer hos borgerne, jamen så går det i overløb ud i naturen. Og det er klart, at der ligger en ekstra miljøbelastning, når det sker. Det vi står ved her, det er Ribe Landvej i Haderslev, hvor vi i øjeblikket er ved at færdiggøre et kloaksepareringsprojekt. Altså et projekt, hvor man adskiller kloakken i to, så man har den rå kloakledning, og så har man regnvandsledningen. Når vi gør det, jamen så kan vi undgå overløbene. Det kræver en væsentlig indsats. Lige nu er trafikanterne selvfølgelig lidt belastet her på den her hovedvej ind i Haderslev. Men hjemme hos den enkelte grundejer, der er der faktisk også en ret massiv investering. Den enkelte borger skal investere mellem 25 og 40.000 kroner på egen grund, for at det kan lykkes. Så det er borgernes direkte bidrag til en sund Haderslev Fjord. Nogle steder er separat kloakering den rigtige vej at gå. Andre steder, der skal vi håndtere regnvandet på overfladen, og simpelthen undgå, at det kommer direkte i kloakken. Sørg for, at det bliver absorberet i naturen, eller løber på overfladen ned til vandløb osv. Så man vil ske mange forskellige løsninger. Nogle steder separat kloakken, nogle steder er den gamle, traditionelle fælles kloak faktisk det bedste bud. Andre steder, jamen, der vil man på anden vis holde regnvandet ude af kloaksystemet.